I denne video viser jeg, hvordan man slår masker op på en rundpind, når man er venstrehåndet. Det vil sige, at man strikker mod højre. Man har cigaren her, og man så har enden ind mod sig selv. Det vil sige, at man lægger den over tommelfinger og pegefinger. Og så tager man lige langemand og skubber ned her, og så kan man holde fat om garnenden hernede. Så tager man sin strikkepind og skubber den ind her ved tommelfingeren. Tager den rundt om ved pegefingeren og igennem hullet. Sådan der. Så har du den liggende over din pegefinger og rundt om tommelfinger. Og så kan man gå i gang. Så rundt om ved tommelfinger, bagom ved pegefinger, igennem og stram til. Så var der 2. Rundt om ved tommelfinger, bagom ved pegefinger, igennem og stram til. Rundt om ved tommelfinger, bagom ved pegefinger og stram til. Og det er altså sådan, at man slår op til retstrik. Sådan der.